Det er anden dag streger for videre spars. Det er perfekt. Efter 13 timer er vi nået til Legand pumpestation. Den største af pumpestationerne i Tøndermarsken fra 1929. Nu har vi 10 km tilbage. Og det ser sådan noget lige nu. Status PT. Det skal nok gå. Og så kan vi lige tilføje, at pumpestationen åbner som formidlingsstation her i efteråret. Det glæder vi os til.
fremad. Kom nu. Jeg kommer. Hop, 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 hop. Det er skide godt. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sølvhejer. Det er
Nu er vi simpelthen landet inde i Tønder Midtby. Og klokken er 11:30. Og lige om lidt. Om, jeg håber 100 meter, men jeg ved godt, der er lidt mere. Der lander vi op på torvet. Og så er vi endelig i mål. Det har været en god tur. Helt bestemt. Helt fantastisk. Jeg har set en masse fugle og alle mulige andre vilde ting. Jeg er lidt træt. Lidt smule træt. Og vi har fint vejr, og alt har faktisk kørt. Vi har fået god mad. Jeg er bare træt. Jeg tror, det er det faktisk. Og nu skal vi simpelthen dreje ind her. Så kommer vi lige ind forbi kirken. Amen. Og her er smukt. Og selvom jeg er så træt, at jeg godt faktisk, det ser faktisk lidt tiltalende ud, bare at lægge sig hen i det der bed og sove. Det kunne jeg godt lige nu. Det er vanvittigt. Jeg er lidt i tvivl om, om jeg nogensinde vil råde nogen til at gøre det. Men jeg synes, hvis man har mod på det, så skal man give det et skud. Og ellers så kan man jo behandle af flextrafik undervejs. Nå, vel. Hvad siger du? Hun gik simpelthen den forkerte vej rundt. Ikke sige det til hende. Hun er hen og sætte sig. Shit, mand. Nu er vi i mål. For hvad nu? Hvis vi starter klokken 6, prøv lige at regne for mig, hvor mange timer er det nu, vi har gået? Det er 12.5. 17,5 time siden stod vi her og startede med Dorte. Og det sidste, hun sagde, det var, at vi skulle lave de der strækøvelser. Så det gør vi nu. Var det sådan her?